Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men nok til at rumme lidt flere af de store spørgsmål. Hvem er han? Og hvem er hun? Og hvor er vi alle sammen på vej hen? Er der et liv efter den sidste olie? Bliver vi spist af kineserne? Eller kan vi leve af, at de skal have noget at spise? Vil det redde atmosfæren, hvis køerne bøvser mindre? Og hvad betyder vores Michelin-stjerner for prisen på grisen? Der er et yndigt land på 4,3 millioner hektar. Det er ikke meget, men tænk, hvad det kan blive til. Tænk, hvis det hele kunne køre på griselort og solskin. Tænk, hvis regnvejr bliver mere værd end olie. Tænk, hvis hele verden satsede på bæredygtighed. Og tænk, hvis der var et yndigt land på 4,3 millioner hektar, hvor der lige præcis var plads til at forestille sig noget meget større.